mener selv, han har styr på det hele. Men Google Maps græder, når Dan skal til at stil. Han siger, det går fint, men alt står skævt. Og alligevel står han der og ser utrolig tilfreds ud. Kæft, rolig nu, Dan Mikkelsen, tag det lidt med ro. Du snakker som en ekspert, men glemmer hvad du skulle gøre nu. Vi driller kun, for sandheden er klar. Uden Dan Mikkelsen var festen meget mere rar. Ej, vi joker, men lidt er det sandt. Han kommer altid sent, men siger, det var plan. Har altid en forklaring, aldrig helt på banen. Sokker i sandaler, selvtillid i top. Den går all in selv, når ideen burde stoppe. Rolig nu, Dan Mikkelsen, du er helt din egen stil. Ved vi kaos med et smil og et grin vi ikke vil. Vi sviner dig lidt til, men kun fordi vi kan. For inderst inden ved vi godt, du er faktisk ret rar. Så klap nu lige hesten, Dan, tag det som det er. En sang med lidt drilleri for folk der har dig kær. Hvis du brokker dig, så ved vi hvad vi siger. Bare rolig, Dan, det er bare for lir.